Emil Antonsen, sejr på 1-0 her i Lysing. Kan du lige sætte nogle ord på kampen? Presset bund er nok meget godt ramt. Jeg tror, vi er over midten en 3-4, måske 5 gange i løbet af kampen og scoret mål. Men det vidner bare om en super vindermentalitet, vi har, synes jeg. Hvis man ned og ser i kampen, at vi stort set ikke ud af feltet i anden halvleg. Og så folk de slår sig bare hele vejen igennem, og dem bliver reddet på stregen, og folk kaster sig ind i med hovedet forrest hele vejen. Så det er en fornøjelse, når spillet ikke fungerer, at vi så kan hive sådan noget frem. Hvis vi lige skal sætte nogle ord på Lysing, de lå nummer 1 efter, eller inden dagens kamp. Hvis du nu skal sætte nogle styrker og svagheder på dem? Ja, de er utrolig store, for det første. Altså, de har utrolig... Nogle op foran, der er meget, meget store og gode til at gå op i duellerne. Så har vi så heldigvis, vi har et midterforsvar, der kan gøre det samme. Så, men jeg synes helt klart, at deres force er deres størrelse op foran, og de er utrolig svære at bokse med. Deres svagheder, jamen altså... Jeg tror, de har nummer 16, der brokker sig fra det første minut, selvom de selv får et frispark, så var det også forkert. Så det er helt klart noget, man kan køre lidt, lukrere lidt på, det er at gå og snakke lidt med ham, og så klarer han resten selv, kan man sige. Hvad er det, der gør, at den falder ud til jeres fordel i dag? Jamen altså, vi har lige pludselig en målmand, der er blevet 19 år igen, og som om han har fået superlige debut eller et eller andet. Jeg har aldrig set noget lignende, at han kan hoppe fra den ene stolpe til den anden lige pludselig. Det har jeg alligevel ikke set før, men han var i hvert fald det ekstra gram på vores side af vægtskålen, der gjorde, at det faldt ud til vores fordel. Tillykke med sejren. Ja, tak. Programmet sponsoreres af Hancock, til dig, der kan smage forskel.